Nej. Hvad er det? Nej. Feminin. Nej. Nej. Folketinget eller sådan noget. Geografi. Noget med kvinder. Noget med feminin eller sådan noget. Fine folk. Nogenlunde, tror jeg. Nej, det kan jeg måske ikke huske. Nej. Nej. Jo. Det kan jeg ikke forklare. Ja, det er sådan støtte kvinders rettigheder. Noget underligt noget. Dumme piger, altså. Dumme damer, jeg ved ikke. Noget feminint. Det har jeg ikke nogen mening om. Nogenlunde, vil jeg sige, måske ikke til fulde, men jeg ved nogenlunde, ja. Altså det er om kvinders rettigheder og om kvinders hverdag, levevilkår, levevis. Kvindekamp. Betonfeministerne, og det er dem, der er lidt for meget, hvor det sådan er, at vi hader mænd, og det bliver lidt for voldsomt for min smag. Men jeg synes, det er godt, når man kan opnå lige rettigheder. Jamen, de kæmper en god kamp, og der er også en grund til, at de er der. Så det er en god sags tjeneste. Ingen kvinder på arbejdsmarkedet, ikke ret meget skolegang til piger, ingen piger på universiteterne. Der er mange grimme muligheder for, hvad der kunne være sket. Rigtig dårligt ud. Fordi så tror jeg ikke, at kvinder havde haft ret mange rettigheder. Det er kun, når der er forskel på kønnene, at det er et problem, synes jeg. Det er jo, altså piger skal bare have samme chance, som drengene sådan traditionelt set har haft altid. Altså, der er jo ikke ligeløn endnu. De har samme kvalifikationer som mænd, så får de bare mindre i løn. Det er ikke okay. Se på børnehaverne. Hvis man ser en børnehave, så er alle pædagogerne kvinder, næsten alle sammen. Souschefen er en kvinde, og så chefen, det er en mand. Helt typisk. Man er heldig, hvis der er en tredjedel af kvinderne i erhvervsvirksomheden, der er chef. Ikke så meget, som der har været, men der er stadigvæk behov for, man kan sige. Der er stadigvæk ikke lige ret for begge køn inden for alle områder. Det vil der stadigvæk være behov for. En lille smule. Det er jo ikke fordi, jeg sådan, nu skal vi ud og kæmpe for kvinders rettigheder. Jeg tror bare på, at man skal have lige rettigheder. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Altså, man kan godt synes om synspunkterne og stillingstagene til det. Man kan ikke være feminist, fordi alle mennesker er født også en smule egoistisk. Det ligger jo lidt i ordet, at det sådan ligesom er noget, kvinder gør, men der er ikke udelukket, at mænd også skal kæmpe for kvinders rettigheder. Og som sådan kunne de jo godt være det, men jeg tror, hvis du spørger mænd, så er der meget få mænd, der vil sådan gå ud og sige, ja, jeg er feminist. Og Søren Fauli har jeg hørt sige det, ham der er skuespiller. Han siger, at han er feminist, så nogle mænd kan godt og indrømmer det. Hey søster, kan du ikke se komikken, så står vi her igen. Med flætningerne langt ned i postkassen. Hey søster, det er ligesom bukseelastikken har fået et knæk. Og sikkerhedsnålen er sørme blevet.